Velkommen til OL-studiet. I dag byder vi på et yderst spændende program med reklamer og interviews. Men først skal vi høre om et fænomen, der præger de handicappedes verden. De fleste kender vel nok til de olympiske lege, men det er nok de færreste, der kender til de paralympiske lege. De paralympiske lege, også kendt som handicap-OL, er verdens største idrætsstævne for handicappede. Det afholdes lige efter OL i samme by med samme faciliteter. Deltagerne er fysisk handicappede og synshandicappede, og det bliver afholdt af den internationale paralympiske komité, IPC, som også arbejder tæt i samarbejde med internationale olympiske komité, IOC. Legene startede i 1948, da Sir Ludwig Guttmann afholdt idrætskonkurrencer for rygskadede krigsveteraner fra 2. verdenskrig i England. 4 år senere deltog hollandske handicappede også, og det blev en international begivenhed. Det første handicap-OL blev afholdt i Rom i 1960, 6 dage efter de olympiske lege var afsluttet. Siden da er de paralympiske lege blevet afholdt lige efter OL hvert år, men det var først i 1984, at IOC officielt anerkendte legene, og det skiftede navn til Paralympics. Dog var OL stadig det største af de to, og der er stor økonomisk forskel mellem legene. Det første vinter-PL var i 1976. Og videre til interview med 2 af vores kvindelige studieværter, der har interviewet en i overbygningen, som selv dyrker sport. Vi har været ude og spørge indskolingen, mellembygningen og overbygningen om de går til sport i deres fritid. Og vi har så fundet ud af, at i indskolingen går 90% til sport i fritiden, og det er rimelig meget, synes vi. I mellembygningen er det 80%, der går til sport, og i overbygningen er det 60%, der går til sport. Og i lærerne, så er det 60%, der går til sport. Og vi har besøg i dag i studiet af Kim. Kim han tilhører efterhånden overbygningen her på Søndermarksskolen. Og i overbygningen så er der 60% af eleverne, der dyrker sport i fritiden. Og Kim, havde du forventet, at det tal var højere eller lavere? Hvorfor? Jeg havde faktisk forventet, at det var højere. Og jeg tror, det er lidt fordi, at folk er blevet for dovne, og det er lidt lettere at sætte sig foran computeren. Er du selv en, der dyrker sport? Ja, jeg dyrker meget sport. Hvad går du til? Jeg går til badminton. Synes du, det er vigtigt at dyrke sport i fritiden? Ja, meget. For at holde sin krop ved lige, og jeg føler også, at jeg er mere fokuseret, hvis jeg har dyrket sport i timerne. Er der noget specielt, du vil opnå? Mit mål det er nok at komme i 1. division. Og er der lang vej, eller hvad kræver det? Det kræver masser af timer på banen, også udenfor. Det var tak, fordi du kan komme i dag, Kim. Tak. Selv tak. Videre til Christian. Det er vigtigt med sund mad, når man dyrker sport. Derfor køber jeg altid mad fra skolens kantine. Hej, hvad skal du have? En pasta salat, 10 kroner. Kantinen altid sund og smager godt. Velkommen tilbage fra reklamerne. Og nu over til Asbjørn med vejret, og derefter viser vi klip fra planen. Og tak Christian. I eftermiddag i dag blev det tørt og soligt, temperatur mellem 17 til 20 grader. Ved pålandsandens vind mellem 12 til 15 grader. Det bliver 6 meter i sekundet fra nordøst. I morgen ved vores arrangement bliver det godt vejr op til 20 grader. 5 meter i sekundet, skiftende vind fra nordøst, men skifter hen til vest. Og tilbage til dig, Christian.
Det er sjovt.